Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Kronprinsesse Mary var en af de absolute profiler på Statens Museum for Kunst, hvor der tirsdag aften var premiere på den nye dokumentarfilm om den danske maler Asger Jorn. Kronprinsessen blev modtaget på fornemmeste vis af aftens værter, og herefter satte hun sig til rette for at se filmen om Jorn, som er instrueret af Anna von Lowzow. Dice che gli dicono ma se cade, tanto il nome è tuo, non fa niente, no? For at være her i dag har jeg foretaget en lang rejse med tog. Jeg går ikke op i en fly, for jeg er meget bange for at flyve. Dette, selvom at jeg godt ved, at hjertets kraft nogle gange er større end hjernens. Efter at have set Man siger ikke nej til Asger, som er filmens titel, så fik kronprinsessen en guidet rundtur på udstillingen, hvor hun kunne beundre nogle af Jorns allerstørste værker. I det hele taget var det meget tydeligt at se, at kronprinsesse Mary nød at se både dokumentaren og udstillingen på Statens Museum for Kunst. Og Mary kunne også nyde flere af sine nære venners selskab til eventen på en af Københavns allermest fascinerende adresser. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.